Mediaflow er en ny måde at i talesætte, hvordan man producerer i nyhedsredaktioner og kommunikationsafdelinger. Det var ti gamle fokus på mediet, platformen, kanalen, produktet er ved at være forældet. Noget nyt er i spil. Hvad er det nye? Produktet Mediaflow det er lavet på den tese, at nu handler det om at sætte og kunne sætte indholdet og historierne i centrum. Medierne og kommunikation, de kan ikke længere have det enkelte produkt, f.eks. et magasin til iPad, en øh, tv-avis eller en radioavis, eller øh, tweets til Twitter i centrum. De kan ikke længere koncentrere det hele omkring papiravisen eller medlemsbladet på papir. For dem handler det nu i stedet om at putte flowet af bits og bytes, indholdsstrømmene helt ind i fokus. Det handler om, Historie-team, det handler om story-building, det handler om flow-management. Men på hvilke måder, med hvilke metoder og konsekvenser, det giver rapporten nogle bud på. Det er alt for omstændeligt her at beskrive de 10 cases og de 20 øh, metoder og tankegange, som øh, rapportens undersøgelser er nået frem til. Her skal blot komme nogle enkle. Det gælder nu om at holde en historie flydende og give den flow. Det gør man ved ikke at afslutte den, det gør man ved at, at lade den være åben, og det gælder også for papirartikler eller for historier til papiret. Det handler om at kunne producere en stramt redigeret planlagt indholdsstrøm til en række kanaler på samtidig, og så udvise parathed og åbenhed overfor ikke, ikke planlagte, kaotiske, virale og sociale processer. Det handler om, at nu er delingsværdi på vej til at blive et nyhedskriterie, og at man skal indtænke det fra begyndelsen, altså hvordan kan vi skabe en historie, som så at sige sandsynligvis får et liv på de sociale øh, medier og bliver delt og liket og sådan noget. Afsluttende kan man sige, at det handler om, at alt eller meget skal være til råstof for noget andet. At alt eller meget skal kunne sættes i flow. Jeg håber, at I har lyst til at sætte jer lidt dybere ind i rapportens cases, pointer og anbefalinger.